Så prøver vi det her. Halløj. Det ville ikke ligesom jeg. Jeg ville have sendt over på min YouTube-kanal, men jeg kunne ikke få det til at virke. Men så prøver vi lige at se, om Facebook ikke lige gider at køre. Så er vi snart klar med en chat også. Vi skal lige derind. Det tager jo lige lidt tid, når det er, man lige skal have flyttet rundt på det sådan noget. Sådan der. Så skulle Facebook være oppe at køre. Og så er her sådan lidt blandet musik. Det ser sandelig også ud til, at jeg har vendt bænks rigtigt. Jamen, velkommen til lidt spontan aftensang. Jeg plejer jo at være sammen med Vestjyllands Harmonika Orkester her om onsdagen, når vi plejer at øve. Men vi er gået på sommerferie. Så der var ikke så meget musik der at hente. Så nu havde jeg jo lige været ved at få det her kamera sat og alt muligt. Nå, det er ikke sådan, når man skifter skærm. Jeg lægger ud med det nummer, jeg plejer at lægge ud med, nemlig den, der hedder Kom til min hule. Velkommen ned i hulen, nu skal jeg være musik. Ud dit stuegulv, jeg tager kun et øjeblik. Den må du huske, den giver energi. Og måske lidt kaffe at skylle helt forbi. Kom nu på gulvet og tag en sving om. Først den venstre fod, og så i ram. Nu spiller jeg på dig, tag en dans eller to. Kom og vær med, det bliver pludselig, kan du tro. Til jer alle sammen. Som jeg lige nævnte, så ville jeg have haft sendt over på min YouTube-kanal, men af en eller anden ordentlig årsag, så ville det her system ikke, som jeg ville. Så det lod sig ikke gøre. Så er det jo godt, at man også har en Facebook-side, som man kan få til at virke. Jeg sender med min telefon, som er koblet på et Presonus-lydkort og koblet på min røde mikrofon. Og det er det, der fanger det hele her fra stuen, eller fra havestuen. Og det er sådan lidt helt ned på jorden, og så simpelt som jeg kan lave det. Og så har jeg bare fundet lidt forskellige sange, som jeg lige har lyst til at sidde og spille her til aften.
Jeg vil male dagen blå med en solskinstribe på. Vælge lyset frem for skyggen, i mig selv et puffy rygge. Tro på alting selv og lykke. Jeg vil male dagen blå. Jeg vil male dagen blå. Solen som en sommerfugl sætter sig på mine hænder. Alle regnværsdagener kaster mig på min kalender. Jeg vil male dagen blå. Jeg vil male dagen rød med den sidste roses gløn. Jeg vil plukke kanteraller, løbe tal og brænde næller. Leve det endnu, der gælder. Jeg vil male dagen rød. Jeg vil male dagen grøn. Dyber gul i flaskegrøn. Sætte tændte lysestager. Hjemme rynker dobbelt hager. Håbe på min spejl bedrager. Jeg vil male dagen rød. Jeg vil male dagen hvid. Nu hvor det er ulvetid. Købe franske anemoner for de sidste 20 kroner. Lytte til Vivaldis toner. Jeg vil male dagen hvid. Jeg vil male dagen lys, streje ud og sætte kryds. Jeg har tusind ting at gøre, klokken 11:45. I november hen til tørre. Jeg vil male dagen lys. Tak skal I have. Og jeg kan sige hej til Henrik og Pia, onkel Johnny og Jette. Dejligt, jeg har lyst til at kigge med. Og også hej til jer, som jeg ikke lige kan se. I er rigtig hjertelig velkommen alle sammen. Vi skal lige sådan en ældre dansk top ting. Vi skal have den her med snart er du mere end 17 år. Snart er du mere end 17 år. Tiden nok går sin gang. Timerne kommer, uger forsvinder. Selvom du synes din dag er lang. Når du engang er fyldt 70, ser du tilbage på ungdommens dage, da du var 17 år. Du var et barn, og du legede godt. Gik i skole og lærte, og du har haft det meget godt. Så en dag var den tid for i, og du mødte et menneske, du blev forelsket i.
gang. Timerne kommer og forsvinder, selvom du synes din dag er lang. Når du engang er fyldt 70, ser du tilbage på ungdommens dage, da du var 17 år. Som et forår nu, og der kommer en sommer, den var evig, tænker du. Glæd dig ved livet, mens tiden går, og sen også synes den gennisse gyldne år. Timerne kommer ud og forsvinder, selvom du synes din dag er lang. Når du engang er fyldt 70, ser du tilbage på ungdommens dage, da du var 17 år. Du får en lykkelig tid, du får besvær. Tag bare kampen om, giv livet værd. Snart er du mere end 17 år, tiden mørker sin gang. Timerne kommer, uger forsvinder, selvom du synes din dag er lang. Når du engang er fyldt 70, ser du tilbage på ungdommens dage, da du var 17 år. Ungdommens dage, da du var 17 år. Mange tak skal I have, og hej Wenche, og hej Thomas. Velkommen til jer også. Så har jeg lige den her fine lille, som jeg plejer at sige, jeg har lige en kulturafdeling. Fordi jeg er jo flasket op med ham her, Bjarne S. Hansen, en folkemusiker. Så ham har jeg lige en tre nummer med. Og vi skal starte med den her, der hedder To fugle sad i haven. To fugle sad i haven på vores tørre snor. Imellem mine skjorter og sang en sang i kor. Det var en forårsmorgen, der duftede ræt, og nyudsprungne bøgetræer, der skålede jammerhest. Det lille, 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 det lille, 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 det lille, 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 det lille, lille, lille. Og fuglene på snoren, de gik med ind på mig, som om de ville synge sang sammen med mig. Så tænkte jeg til fire, så tog vi så det fat, at mine røde skjorter, de fik hver en fugleklat. De lille, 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 de lille, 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 de lille, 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 de lille, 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 lille. Se nu på mine skjorter, det sted, hvor hjertet er. Jeg sidder nu til ord, når jeg vasker det meget mere. For jeg er dekoreret her på mit skjortebrød. Her beder jeg bevis på, at fuglen elsker min ryst. Det var To fugle sad i haven. Og han har også skrevet et nummer, ham her Bjarne Hansen, om tre katte. Og jeg kender en dame oppe ved Brønderslev, og jeg mener helt bestemt, at Else, hun har tre katte. Så hver gang jeg spiller tre katte, så tænker jeg på Else.
her med den her. Den skal jo vende omvendt. Det gør jeg faktisk altid, det her med lige at vende den forkert, fordi det er jo typisk, at man har en side, der er helt fuld. Det har jeg bare ikke på den her. Vi havde tre katte, en sort og en stribe, og en, der var grå med pillede ben. Den ene var sky og borte om dagen, og natten, der var den en kattesind. Den fangede mus, den jagtede fugle, og om dagen, der sov den fra tidligt til sent. Vi havde tre katte, en sort og en stribe, en, der var grå med pillede ben. Den anden af vores katte var kæle, elskede alle, der havde lidt tid. Den sig i alt, og var kattens gudmode, den der sig aldrig var dog. Den elskede alle, den elskede hunde, men hundene elskede en sort og en stribe, og en, der var grå med pillede ben. Den tredje af vores katte var bister, pelsen var revet og fyldt med ar. Var kattens knæven og kattens dæmonen, sloges med alle de katte, der var. Den ville vist blot deres værkeste alle, men der var altid en stærkere en. Vi havde tre katte, en sort og en stribe, og en, der var grå med pillede ben. Vi havde tre katte, og en er tilbage, de andre er borte som månen i nat. Er man for kælen, og er man for bister, så er det farligt, at vi er som kæld. En er tilbage, og den er sin egen, den lever som katte, nu kan natur. Kælen den er, men bange for hunde, den elsker at jage og ligge. Tre katte, en sort og en stribe, og en, der var grå med pillede ben. Den ene var sky og borte om dagen, natten, der var den en katten se. Tak skal I have, og hej Tove, og hej Hanne. Så skal vi lige have en mere af de her Bjarnes Hansen nummer, vi skal lige have den sidste for i dag. Min mikrofon, den står lige foran mig. Det er min røde mikrofon, der står og fanger sådan en røde NT1A-1 et eller andet. Og så går, har jeg kørt det ned i mit Presonus lydkort. Og så har jeg bare koblet det på telefonen med sådan en adapter-ting. Og så har jeg jo bare øvet i at styre min harmonika, fordi Bengts, den har det jo samtidig med at gerne vil komme med lidt lyd. Det er i hvert fald svært at spille stille, men man kan øve sig i mange ting. Så det er sådan, jeg gør. Så tak skal du have, Jørgen Ole. Det var dejligt at høre, at det bare fungerer. Vi skal have det sidste Bjarnes Hansen nummer i den her omgang. Vi skal have en, der hedder Aftensang, tror jeg faktisk, den hedder. Jeg tror bare, jeg plejer at kalde den Nu går aftensolen ned. Nu går aften solen ned i den grå maskinfabrik. Tænk hvis de tog fejl af det i den larmende trafik. Tænk hvis de nu holdt for rødt i det store gadekryds. Nej, hvor kunne de blive snydt, hvis de havde solens røde lys. Nu er klokken over
ni. Månen kigger frem bag et sky. Tænk hvis de tog fejl af det. Tænk hvis de nu holdt mig på i det store kalkry. Nej, hvor kunne de besnø, hvis de var månens gule lys. Nu er klokken over 10. Jeg har lukket katten ind. Den har grønne øjne så, så klart i måneskin. Tænk hvis de kørte frem på grønt i det store gadekryds. Tænk hvis de tog fejl af det, hvad kvindens grønne øjnes lys. Tænk hvis de kørte frem for grøn i det store gadekryds. Nej, hvor kunne de besnø, hvis de var kattens øjnes lys. Det var lige aftenens kulturindslag, som jeg plejer at sige, med ham her, Bjarne S. Hansen. Han har lavet rigtig, rigtig mange flotte sange. Der er Kapsen Klo, Katrine pas på, vi voksne kan også være bange, og den gamle spillemand, og vinduespusseren. Der er så mange fine sange, han har lavet. Men nu skal der lige være et stykke med instrumentalt. Vi skal have en svensk ting, der hedder Morfar har berettet. Den her med morfar har berettet.
Jeg har hørt den i den måde, jeg lærte den på, det var, at jeg fik en CD på et tidspunkt af Mogens Bækgaard fra Jyderup. Piano og harmonika service. Hvor han også spiller sammen med Odd Arne Hallas, tror jeg. Han hedder Hallås. Men en nordmand, der også er hamrende dygtig. Og der er et nummer mere på den her CD, som jeg rigtig gerne vil lære. Så jeg har været ved at skrive til Odd Arne og spørge, om han havde noget til det her nummer. Og det havde han umiddelbart ikke lige. Men Lars ude i Randers, han har hjulpet med at lave noget til den. Så nu skal vi lige have Odd Arne til at godkende noget. Fordi selvfølgelig skal han ligesom sige, jamen det er mit nummer, så jeg vil også være sikker på, at I lærer det rigtigt, når det er, det kommer der til. Men jeg glæder mig helt vildt til, at jeg kan komme til at spille den for jer. Den er nemlig også rigtig, rigtig fin. Men nu skal jeg prøve at spille et nyt nummer for jer i hvert fald. Jeg har været ved, og vi får samtidig sådan et Lucky Luke trip her hjemme hos os. Hej Erik, velkommen til. Og jeg har så været i gang med den, der hedder Poor Lonesome Cowboy, det her Lucky Luke nummer. Så nu må vi se, hvordan det går. Det er første gang, vi prøver den. Og jeg sidder jo bare lige og øver, fordi at der er jo sommerferie i Vesthimmerlands Harmonikaorkester. Og så kunne jeg jo bare sætte mig her og øve. Så må de gerne lytte med. Lonesome cowboy. Lonesome cowboy. Thank you.
Tusind tak skal I have. Det var lige en klokpremiere, som en vis herre, han vil have sagt til mig. Den næste, det er også... Og tak skal du have, Kai. Det var sød af dig. Og tak for alle jeres blomster og ting, der kommer flyvende herude siden. Var det dejligt. Jeg sad lige og lyttede. Det lød, som om det regnede. Det gør det ikke. Der skulle først komme regn i morgen, har jeg hørt. Men jeg har en bæveresp. Det er nok den, jeg kan høre. Jeg har nemlig døren åben over i den anden side af havestuen. Ellers så var jeg jo ved at gå helt hyha, der var varmt her. Nå, vi skal have et til sådan en... der er garanteret nogen af jer, der kender sådan en 60'er ting, der hedder As Tears Go By. Og der står Jagger-Richards til dem, der har skrevet den. Men det er også en, jeg sådan lige har startet på at øve lidt på, så nu må vi se, hvordan den går. Spy. Og så er jeg ret sikker på, at der kom en myg og synes, at jeg var vældig festlig. Så har jeg lige et stykke med. Stykke med instrumentalt. Jeg skal have den, der hedder Nu er jord og himmel stille. Thank you.
den der. Tak skal I have. Og så er der sådan et nyt nummer mere, der er sådan en til ind. Og den tror jeg ikke. Jeg ved ikke, om den har været udsat for harmonika før. Jeg kan huske, dengang jeg startede her for 3,5 år siden, der var der et nummer, der hed Chachahuti, som var rigtig meget fremme. Og det lærte jeg også at spille. Og så kan jeg huske, Adrian, min store dreng, han siger til mig, mor, det er et guitarnummer. Og så kigger jeg lidt, og siger, det ved min harmonika jo ikke, det er et guitarnummer. Så den spilte det jo bare. Jeg har også spillet en af de der Django og foottapper og sådan nogle klifters ting og sådan nogle ting. Min harmonika ved jo ikke, den er en harmonika, eller hvad så der hedder. Den ved jo ikke, det er guitarnummer. Det her, det er et Poul Krebs nummer, der hedder sådan nogen som os. Og det ved jeg. Nu prøver jeg lige at se, hvordan det går. Og så tager vi den derfra. Og det kan være, det er sådan, det er, det kan være, det er sådan, det ikke er. Men nu prøver vi. Det skal ikke være så firkantet det hele. Som jeg plejer at sige, en harmonika, den kan enten at spille umba. Og jeg kan godt lide at udfordre det der med, hvad kan man og hvad kan man ikke. Og der et eller andet sted, så er der jo ikke noget, man ikke kan. Det er måske bare måden, man gør det på. Så, ja. Og hvis du hører noget, du ikke kan lide, så er der jo ingen seertvang. Så er det bare at hoppe af kanalen og videre, hvis det er det. Men lad os prøve den her. Kom lige sæt dig. Kom lige og læg dig. Kom, lad mig mærke dig igen. Kom lige og hold mig. Hold lige lidt om mig. Kan vi sige, vi starter herfra nu, min ven. Vi har været ude i universet som to satellitter hver sin vej. Men heldigvis så er vi landet, og du lige nærheden af mig. Så nogen som os har brug for en kæreste, og den kæreste jeg tænkte skulle være dig. Så sæt dig lidt, vi er jo lige ved at lære det. Som en stift knoppe rette vej. Så min Poul Krebs debut med sammen med Banks. Så må vi se. Der er lige et sted, hvor der er en solo nu, og jeg har ved at prøve at lytte, men jeg har den ikke helt på øret endnu, så den må jeg lige springe over ind til, at den solo, den også vil, som jeg vil. Og hej Niels, velkommen til, og tak skal I have for klapsalver og blomster og det hele. Det er jo simpelthen så fantastisk at sætte sig, og så I kommer og så klapper I alt det her. Men jeg er ved at være godt nede i min bunke og i gang med næst sidste nummer. Vi skal have et, mine forældre har skrevet, der hedder Mit Sted. Mm.
kender til. Der ligger en stille plet på jorden, et sted, hvor ingen mennesker er. Der tager jeg hen, når jeg er mulig. Der tager jeg hen, når jeg er træt. Udøver fjellene, de blønner. Der er min egen lille plet. Stedet, det findes i dit hjerte. Stedet, det findes hos din ven. Et sted, vi alle sammen søger. Et sted, hvor vi kan lukke sig. Der tager jeg hen, når jeg er mod. Og hvis min sjæl er mørk og grå, så ved jeg, at stedet det findes. Det sted, hvor jeg kan finde ro. Der tager jeg hen, når jeg er modig. Der tager jeg hen, når jeg er træt. Udøver fjellene, de blønder. Og så er vi nået til slutsangen, som jo er det sidste nummer for i dag. Og så er der kun tilbage at sige tusind tak til alle jer, der har været og kigget med til den her lille øver, jeg lige har sådan spontant fundet på. Men det kunne jo være, at jeg skulle gøre det onsdag aften, og nu ikke jeg kan komme op og øve med Vesthimmerlands Harmonika Orkester, så kan jeg jo sætte mig her og øve sammen med jer. Jeg skal faktisk den 26. juli. Der skal jeg spille på Vildsund Marked kl. 13 sammen med en blandt landhandel. Og den 29. juli, der skal Vesthimmerlands Harmonika Orkester spille på Kimpertorvet i Aars fra kl. 11 til 13. Så jeg har jo lidt, jeg skal have øvet op til de her par gange. Det kunne I jo godt være med til. Men jeg tænker, at når jeg sætter mig og øver lige i tiden, det bliver akustisk. Det bliver på den her måde. Der er ikke lige rytmeboks på og sådan noget. Og det er også fordi, at min computer, den er altså helt død kaput. Så jeg kan kun bruge min telefon lige i tiden. Og så min tablet, hvor jeg har mit backing på, den bruger jeg nemlig til, at jeg kan se, hvad I skriver i chatten. Så det er nemlig lidt hyggeligt lige at kan følge lidt med. For I op på min telefon, som jeg kan se her, der er en linje, og så kan jeg sådan utydeligt se, at nu er der lige nogle hænder, der klapper der i bunden. Men jeg kan ikke se resten af den besked, at der er kommet. Så det bliver sådan, det foregår lige nu. Og det er jo også sådan et eller andet sted, jeg startede, og det er den måde, jeg bedst kan lide at spille på. Det er virkelig, når jeg bare kan sætte mig, og jeg ikke er koblet op på alt muligt elektronik. Det er noget af det, jeg holder allermest af. Vi skal have slutsangen, som jeg selv har skrevet. Ja. Nu er det slut for i dag. Vi ses igen en anden dag. Nu er musikken på.
dag. Tak for alt det du gav. Jeg er ikke så meget, vi kunne ikke gøre dig tak. Nu vil jeg bare sige tak. Tak for i dag, min ven. Må det ikke vi ses igen. Hold da munter og have en dejlig dag. Tak skal du helt sikkert have. Sådan der. Tusind tak for nu. Jeg håber, at I har hygget jer, og at det har været, at lyden, at den har kørt. Jeg kunne forstå på Jørgen Ole, det var okay. Så jeg håber, balancen, den har, at jeg har overdøvet Bings, fordi ellers så er det jo lidt noget mag. Men det må jeg ind og høre, hvad det er, jeg har lavet. Og så vil jeg have den downloadet og uploadet til YouTube, så kan man også se den derovre. Der er nemlig nogle af jer, som ser med, som, eller af dem, der ser med, at de har faktisk kun YouTube-kanalen at kigge på, fordi de ikke har Facebook. Så dem skal vi også have. De skal også have noget, han og musik. Men have det nu godt, og så ses vi højst sandsynligt i hvert fald søndag kl. 15. Om jeg har fredag, det må vi lige se. Jeg har nemlig en lejeaftale på fredag. Så med et af mine yndlingsmennesker. Så det ved jeg ikke lige, hvornår jeg kommer hjem fra. Men søndag kl. 15. Der er jeg her i hvert fald med en gang kaffe, Mik. Ha' det godt, og pas godt på hinanden derude i sommervarmen.